Ja, jeg skal vi sådan til killer, så bander jeg sådan 20 mennesker i går. Skal jeg vel 90? Kom nu, Vendsyssel. Du er ikke et lortevåben. Let's go, Vend. Let's go. Hvorfor hæver du på Nordjylland? Hvor jeg dør helt til. Jeg får Vendsyssel. Fucking taber, der kommer 14 HP kun. Ja, ja, men de AGF har fået rødkort. Har jeg fik det. Puff. Hvad var det sagde? Haha, jeg fik igen. Outside. Det var mig. Ja, det kan man da. Hvor god er ham der lige? Fucking rotte far, mand! Ham der sensei, han rammer alt! Jeg ved. Jeg gider ikke mere. Nej. Han er sensei, han rammer alt, der er en puls. Ej, det var fair nok, det der. Okay, de ved bare, at jeg stod der. Først de gør, de piger rundt på. Jeg skal være sammen. Det var bare lige at frøde roulade, men du spiller, eller hvad? Ja. Du får jo også kæmpe diller. Jeg tiller så meget. Så. Og jeg deranker nu, det er 100. Altså, hvis jeg ikke deranker nu, så er der i hvert fald en fejl i spillet. Der er en fejl i det spil her, hvis jeg ikke deranker. Jeg tabte de sidste 10 games.